Du lytter til Den Grønne Sofa. Stemmen, du hører, den lyder måske lidt anderledes. Mit navn det er Jakob Droppa, og jeg er producer her på podcasten. Og inden vi afspiller sæsonens sidste afsnit, så vil jeg lige slå et slag for, at Den Grønne Sofa tager på folkemødet igen i år. Ligesom sidste år, jamen, så tager vi sofaen under armen, og så rykker vi til Allinge. Og her, der laver vi en række optagelser. Mange af dem bliver optaget og sendt umiddelbart efter, og nogle af dem er såmænd også live. For lørdag den 14. juni vil vi være at finde på Klima- og Energiscenen, hvor vi har sat Christian Jensen, direktør i Green Power Denmark, i stævne. Og senere på dagen rykker vi ned på byggepladsen, hvor vi tager en runde 2 med Alexander Holm, som jo også var i sofaen sidste år. Så det og meget mere kan du selvfølgelig glæde dig til. Vi glæder os i hvert fald til at komme afsted og lave en masse fede optagelser, som vi glæder os til at få sendt afsted i løbet af sommeren. Så vi ses derude, og ellers kan I selvfølgelig finde afsnittene på jeres foretrukne podcastplatform. Og nu over til Jens og Maja og vores gæst, Anders Hedegaard Hansen. Rigtig god fornøjelse. Velkommen til Den Grønne Sofa, podcasten, hvor vi blandt andet udforsker vejen mod en mere bæredygtig fremtid. Mit navn er Jens, og ved min side har jeg min medvært Maja. Ja, hej med jer. Og i den her sæson har vi haft fokus på teknologiske, innovative og kommercielle løsninger, der kan accelerere den grønne omstilling. Helt rigtigt. Og faktisk, Maja, når jeg tænker tilbage på alle de gode snakke, vi har haft i denne sæson med fantastiske gæster her i sofaen, så var der et tema, som gik igen, eller der var i hvert fald et tema, der har nok været flere, men der var i hvert fald et tema, som gik igen, og det havde faktisk ikke så meget at gøre med den grønne energiomstilling. Kan du gætte, hvad jeg tænker på? Et gennemgående tema, der ikke handlede direkte om den grønne energiomstilling. Ja, altså, hvad tror du, jeg tænker på? Altså, er det noget med, at vores grønne sofa ikke er særlig grøn? Ja, okay, på en ting. Jeg forstår godt dit gæt, men det er faktisk sådan lidt mere alvorligt. Altså, jeg tænker på, at det ikke er noget, der måske sådan nødvendigvis eksklusivt relaterer sig til den grønne energiomstilling, men det har stadig noget med energi at gøre. Og i virkeligheden har det måske noget at gøre med, hvad vi gør med energi. Okay, jamen, så tror jeg har den, for det kan jeg godt huske, der er flere af vores gæster, der har snakket lidt om. Altså, det er noget med, at vi alle sammen skal blive bedre til at optimere vores energiforbrug. Ding, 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 ding. Lige præcis, Maja. Det er nemlig rigtigt. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Altså, vi skal simpelthen tale om energioptimering som en central del af den grønne energiomstilling. Og vi skal tale om, hvordan vi sikrer, at vores teknologier er klar til at møde fremtidens krav. Og til den snak, der har vi inviteret en ekspert inden for området. Velkommen til dig, Anders Hedegaard Hansen. Du er lektor på Aalborg Universitet og en af de førende forskere inden for energioptimering i særligt entreprenørmaskiner. Ja, tak. Og Anders, normalt så plejer vi at spørge ind til vores gæst, sådan, hvem du er, hvad din historie er, og det vil jeg egentlig også gerne lige frem til, men inden da, kan vi så ikke lige starte med, altså entreprenørmaskiner, er det sådan en gravko, en gummiged, hvad er det? Ja, det er det sådan set. Altså entreprenørmaskiner er typisk de maskiner, vi finder ude på vores byggepladser. Så det er gravmaskiner, læssemaskiner, kraner og den slags. Og når jeg siger læssemaskiner, jamen så hvis vi skal snakke til vores børn, eller nogen, der er mindre viden inden for det, så vil vi sige gummiged. Okay. Det lyder bare sjovt, når vi også oversætter det. Ja. Ja. Okay. Amen, og så lover jeg, at vi kommer tilbage til byggepladsen. Men inden da, så vil jeg gerne høre lidt om dig selv, og hvad er din rejse, hvordan den har set ud fra hvor du startede, og nu på Aalborg Universitet? Jamen, det er rigtigt. Nu er jeg på Aalborg Universitet på energiteknik, og det startede jamen, som barn med at derhjemme. Jeg havde en far, der var elektriker, som arbejdede på sygehuset og reparerede alle ting, der gik i stykker dernede. Og det har altid fascineret mig. Teknik, og det at kunne reparere ting og sætte det i stand, og hvordan virker ting. Så det er sådan, mit fokus er hele tiden teknikken i tingene. Og så kom jeg på HTX og videreudviklede interessen for bygge maskiner, bygge ting, der kan bevæge sig. Lave et lille program, der kan styre ting. Og så den oplagte uddannelse til det, i min verden, det var at tage til Aalborg og læse maskiningeniør, men med den overbygning, der hedder elektromekanisk systemdesign. Det er mange mærkelige ord, men maskiningeniør, som bygger og konstruerer ting, der kan bevæge sig. Okay. Så ikke den klassiske maskiningeniør, hvor vi regner på struktur og stålstruktur og sådan noget, men ting, der kan bevæge sig. Det kunne være robotter, det kunne være gravemaskiner,
hvordan skal de styres, for at de rent faktisk kan bevæge sig? Hvad for nogle ting skal der sættes på, for at de kan bevæge sig? Så det er sådan den vej ind i det at lave teknik, og der stifter jeg bekendtskab med hydraulikken, som ligesom er det, der driver vores entreprenørmaskiner. Ja, siden har jeg arbejdet med det. Og hydraulik, for os, der ikke lige ved, hvad det er. Der lige var syg den dag. Ja. Dem, der var syge den dag i skolen, hvor man heller ikke havde om hydraulik. Nej. Jamen, hydraulik, i min verden, der er hydraulik det, der sidder på de her gravemaskiner. Hvis nu vi forestiller os gravemaskinen, for at den bevæger sig, så sidder der nogle stålstænger på, og der kører sådan en blank stang frem og tilbage. Det er vores hydraulikcylinder. Så hydrauliksystemet er det, der får vores maskine til at bevæge sig. Det flytter energi fra typisk vores dieselmotor, som vi sikkert vender lidt tilbage til, og omdanner den bevægelse til de bevægelser, vi kan bruge til at flytte jord med, i det her tilfælde med en gravemaskine. Jamen, det giver mening. Altså, det er systemet, som danner grundlag for, at der kan være en bevægelse. Og med din intro der, så tænker man, det er ret essentielt, det her system. Kunne vi ikke lige prøve at koncentrere os lidt omkring energioptimering og måske i virkeligheden sådan energiforbrug? Altså, hvorfor skal vi overhovedet snakke om entreprenørmaskiner? Er der ikke nogen større nødder at knække derude? Jo, man kan sige, at der er mange ting at se på, men hvis vi sådan sammenligner lidt med andre teknologier, som vi er meget fokuseret på, så sådan noget som luftfartsindustrien er vi jo en af de ting, vi snakker meget om i forhold til CO2. Og hvis vi tager international luftfart, sammenligner det med entreprenørmaskiner verden over, jamen så udledning fra de to, det er stort set det samme. Decimaltallene skal vi ikke regne helt på, men sådan i samme liga vil de være. Og ja, det udtryk, det er faktisk tit det, vi får, når vi fortæller det til folk. Fordi vi er meget fokuseret på luftfartsindustrien og CO2-udledning derfra, men vi tænker ikke over, at vores konstruktionsmaskiner eller entreprenørmaskiner har samme udledninger som luftfartsindustrien. Det er godt nok også vildt. Ja, så det er en ting, der i min verden også vil være relevant at begynde at kigge på. Kan vi nedbringe CO2-udledningerne fra de her entreprenørmaskiner? Ja, for vi kommer ikke til at stoppe med at bygge ting foreløbig. Altså, vi kan selvfølgelig begynde at vende tilbage til der, hvor vi startede en gang, og tage en skovl i hånden og begynde at bygge på den måde. Og hvis vi skal væk fra flyene, så kan vi gå, eller hvad nu vi vil. Men i min verden, så giver det ikke mening at hoppe så langt tilbage. Vi skal i stedet for lave noget ny teknologi, som kan gøre, at vi kan både flyve grønnere, men også bygge grønnere. Så derfor skal vi have lavet noget teknologi, der gør, at vores entreprenørmaskiner, de bliver mere miljøvenlige og ikke udleder CO2, når de udfører deres arbejde. Og det handler ikke kun om at skifte dieselmotoren ud med noget el, eller? Nej, det gør det ikke kun. Man kan sige, at hvis vi havde en verden, hvor alt vores strøm var grøn, det kunne vi måske godt se ud i fremtiden, at vi har, så kan vi tage vores dieselmotor ud og sætte en elmotor ind, og så er vi egentlig i mål, er der nogen, der vil sige. Det giver bare en hel masse udfordringer. For det første, så har vi ikke så meget grøn strøm. Og den virkningsgrad, vi har i vores hydrauliske system, altså det her system, der er gearet imellem vores dieselmotor, vores rotationsmotor, til de lineære bevægelser, vi har ude på gravemaskinen, det er rigtig dårligt, den virkningsgrad. Hvis vi ser på sådan en typisk gravemaskine, lad os sige, at vi putter 8 enheder diesel ind, så forsvinder der noget energi i dieselmotoren, den er ikke særlig effektiv. Det er måske 50%, hvis vi er rigtig flinke ved den, eller 40%, der forsvinder væk i form af tab. Og så har vi vores hydrauliksystem. Det har en virkningsgrad på 30-25% måske. Så det vil sige, hvis vi tager de 25%, der regner med, jamen så 3/4 af den energi, som hydrauliksystemet modtager, skal den omdanne eller forsvinder væk. Okay. 3/4 forsvinder? 3/4 forsvinder og bliver til varme med den type af klassiske systemer, vi har i dag. Så man kan sige, at den måde, vi ligesom har bygget vores arkitektur op på, jamen det giver anledning til rigtig store tab. Hvis vi tager sådan en lille tur tilbage i tiden og kigger på elektriske maskiner, så i gamle dage, der styrede vi en elmotor ved, at vi havde en spændingskilde, det kunne være et batteri, og så fra det batteri, der satte vi en modstand ind over til vores elmotor. Hvis den så kører for stærkt, så kunne vi justere modstanden til den større modstand ind, brænde mere energi af i modstanden, som bare blev til varme. Hvis vi så holdt den til at køre hurtigere, så skruer vi ned for modstanden. Så på den måde, der styrede vi elmotor ved at brænde energi af. Det gør vi ikke i dag. Der bruger vi transistorer og alle mulige andre måder at styre det på. Men den måde, det er den måde, vi styrer hydrauliske systemer på i dag. Det virker helt vanvittigt. Altså for mig, der svarer det til, at når jeg cykler på arbejde hver dag, så hvis jeg gerne vil cykle lidt langsommere, så træder jeg ikke lidt mindre hårdt i pedalerne. Nej, så begynder jeg bare at bremse lidt hele tiden. Altså, det virker jo helt åndssvagt. Men det, du siger, det er ikke desto mindre det, man gør.
Det er det, vi gør i hydrauliske systemer i dag, de klassiske systemer. Det er, at vi har en dieselmotor eller en elmotor, der står og snurrer rundt, laver et højt tryk ud i en slange, og så der sælger den olie ud i en slange ved et eller andet højt tryk, og så skal vi bruge det ude i vores forskellige cylinder. På sådan en gravemaskine, der sidder der jo 4 forskellige cylinder for eksempel til at bevæge armen, og de skal ikke bruge det samme trykniveau. Så for at komme fra det høje trykniveau, vores pumpe leverer, eller fra det høje energiniveau, du sidder og putter ned i pedalerne, og ud til det, du rent faktisk skal bruge ude på dit hjul eller ude på cylinderne, jamen så brænder vi det overskydende effekt af i varme. Og det varme, det ligger sig så i olien og bliver sendt tilbage til vores pumpe, og så sætter vi en kæmpe stor køler på, fordi vi skal gøre det der varme væk. Ja. Okay. Så vi står faktisk og producerer varme, som vi så bagefter skal af med, og det bruger vi så køling til. Det koster også lidt effekt at køle. Ja. Nå, okay, så der er sådan en double whammy der. Den er ikke så god, det kan jeg godt høre. Men altså, hvad gør vi så? Altså, hvordan løser vi det der? Jamen, vi skal kigge på effektiviteten af den måde, vi bruger vores systemer på. Når vi flytter energi et sted fra til et andet sted, så skal effektiviteten øges. Der skal vi designe nogle nye arkitekturer, nogle nye systemer, som kan flytte den her energi på en meget mere effektiv måde, uden tab. Og en ting, vi også skal have med, det er, at vi skal kunne tage energi tilbage igennem vores system. I dag, vores elbiler, jamen typisk, når vi kører med dem, så bremser vi, så samler vi energi tilbage på batteriet. Ja. Hvis nu jeg har taget min gravemaskine og har armen højt op, eller kranen har løftet en last, og så skal jeg sænke den ned igen, så har jeg jo en masse energi lagret i den masse, jeg har oppe i luften, den vægt, der er deroppe. Og den energi skal jo så tage ud af det. Og det vi gør i dag, det laver vi til varme, fordi det er nemt, og vi bremser bare på den måde. Men den energi skal vi kunne samle op igen og gemme, så vi kan bruge den til den næste bevægelse. Så det er ligesom de 2 ting, der er vigtige for nye systemarkitekturer. Det er, at de skal være energieffektive, og så skal de også kunne opsamle energi igen. De skal kunne regenerere energi fra bevægelser af. Okay. Og hvad er det så helt konkret, du sidder med? Er det at hvad kan man sige, designe nye maskiner, eller er det at optimere på dem, vi allerede har? Eller hvad er det, der så er brug for? Det, som vi kigger på i vores forskningsgruppe med hydrauliske systemer, og specielt energieffektivitetsdelen af det, det er at designe en ny måde at sætte det sammen på. Sådan som vores hydrauliksystemer er designet i dag, så har vi en central pumpe, der hælder olieeffekt ud på den her højtrykslinje, og fra den af, der sidder der så ventiler, der sidder små bremser, så vi kan styre mængden, der kommer ud til vores cylinder. Vi kan bruge den samme sådan grundlæggende arkitektur, hvis vi tager en af de sådan 2 hovedting, vi arbejder med. Så har vi designet en transformer, som er lidt det, vi har gjort i elverdenen. Det var, at vi gik fra modstanden over til transistorbaseret inverter og konverter. Det samme kan vi egentlig godt gøre i hydrauliksystemer. Problemet er bare, at de der transformer findes ikke. Men der har vi udviklet en transformer, som vi kan sætte ind, der kan tage energi ud fra vores højtrykslinje og sende det ud til vores cylinder, men uden at bremse energien væk. Ved at transformere fra det trykniveau, der nu er på vores fælleslinje, ned til det niveau, vi har brug for ude på vores system. Eller hvis vi har brug for højere tryk ude på vores system, så kan vi transformere op i tryk. I hydraulikcylinder eller i hydrauliksystemer, hvis vi bliver en lille smule sådan nørdede og tekniske, så den effekt, vi sender rundt i systemet, det er en flowmængde, altså hvor meget volumen olie sender vi afsted, og hvad tryk sætter vi det afsted ved. Vores pumpe sender, lad os sige, 100 liter ud ved 300 bar. Det er en eller anden mængde effekt, vi har til rådighed. Det første cylinder, det skal bruge 10 liter ved 200 bar. Jamen, så drøvler vi fra de 300 bar ned til de 200 bar. Og på den måde, så får vi det niveau, vi skal have. Men forskellen i effekt, som er vores trykfald, gange det flow, der løber igennem, det er tab. Så det smider vi væk. Og det vi så gør med vores nye transformer, det er, at der kan vi tage en flowmængde gange et tryk ud fra vores højtrykslinje, altså en effektmængde, vi har brug for, transformere det om til et andet flow og et andet trykniveau, og så sende det ud der, hvor vi har brug for det. Uden sådan indlejret tab i den måde, vi gør det på. Nogle gange, hvis vi skal være sådan lidt frække, så siger vi, at vi flytter energien på en tabsfri måde. Ja. Tabsfri findes ikke, men hvis vi sammenligner med de andre systemer, der har vi tab, som er en ting, vi skal have for at kunne justere tryk og flow. Men i vores nye transformer, der har vi ikke tab for at kunne lave den styring. Nej. Der er det noget, der er, fordi der er en lille smule friktioner. Der vil altid være tab i alle vores systemer, når vi har bevægelser. Anders, når du bliver inviteret til familiefødselsdag eller konfirmationer og skal underholde din bror her eller brordame og skal forklare det der, har du en god analogi? Altså, hvordan forstår jeg det der, hvis jeg ikke er sådan teknisk begavet? Den gode analogi er måske, at vi kan tage
effekten ud, vi rent faktisk har brug for, og så sende den derhen, hvor vi har brug for den, uden at justere det. Hvor i de gamle systemer, der tog vi en effektmængde ud, så skar vi det væk af den effektmængde, vi ikke har brug for, og så sender vi den resterende mængde, vi rent faktisk har brug for, videre. Ja. Men nu kan vi tilpasse, at vi kun tager den effektmængde, vi har brug for, og sender videre. Altså jeg forestiller mig simpelthen nærmest sådan en slagter, der siger, jeg skal bare bruge mørbrænden, så skal jeg den ud, og resten af det her stykke kød, det smider jeg bare ud. Ja, sådan kan man godt lidt se det. Ja. Altså der vil være en energipakke. Det kunne være de der, lad os sige, du sender 100 kW afsted fra din pumpe af, men jeg skal rent faktisk kun bruge de 50 af dem. Men resten, det smider jeg væk i varme. Hvorimod med den nye teknologi her, der kan vi nøjes med at tage de 50 over fra pumpen af det, den leverer, og sende de 50 videre. Sådan at vi ikke tager mere ud og bliver nødt til at brænde af for at kunne styre det. Så det er sådan den transformerbaserede løsning. Og udover at vi kan flytte effekt eller energi fra vores pumpe ud til vores bevægelser på en mere effektiv måde, hvor der egentlig ikke er tab indlejret i, jamen så kan vi tage energi ud fra vores bevægelser og sende dem tilbage igen ind på vores højtrykslinje. Så vi kan sende energien frem og tilbage i den her transformer. Lidt ligesom vi gør på vores elnet, der kører vi fra forskellige spændingsniveauer op og ned. Så det kan vi også her flytte energi frem og tilbage på med vores hydrauliske transformer. Altså det lyder jo som, hvad kan man sige, et område med kæmpestort potentiale, og alligevel har jeg aldrig hørt noget som helst om det. Nej, man kan sige, at det her det er sådan den ene løsning, vi arbejder med. Ja. Vi har en anden løsning også, hvor vi arbejder med det, hvor man kan sige, at den her løsning, der holder vi fast i at have en central pumpe. Lige nu kører den med en dieselmotor, men den kunne vi godt skifte ud og sætte en elmotor på. Og så det energi, vi sender tilbage i vores system, det kunne vi så måske køre igennem elmotoren tilbage på batteriet, eller vi kan lave et lager i vores hydrauliske verden, sætte en lille akkumulator ind. Men en anden metode, vi sådan arbejder med, det er at lave noget, vi kalder direkte pumpeløsninger. Så vi tager vores pumpe, den sætter vi en elmotor direkte på, og så kan vi styre, hvor meget effekt den laver. Men når vi skal fordele ud til flere cylinder, så er det, vi får problem med at styre energiniveauerne. Så derfor så laver man en pumpe og en motor til hver eneste cylinder. Så tager du ventilen imellem væk. Så når jeg skal styre hastigheden på min cylinder, så skruer jeg op og ned for den mængde elektrisk energi, jeg sender ind til min pumpe, som ryger direkte videre ud til mit cylinder. Så jeg har ikke nogen bremse imellem længere. Jeg styrer på energiinputtet. Så når du cykler, og gerne vil cykle lidt langsommere, så træder du rent faktisk lidt mindre i pedalerne, i stedet for at trykke på bremsen. Hvis du vil cykle lidt hurtigere, så træder du lidt hurtigere. Og så hvis du forestiller dig, når du så skal bremse, så i stedet for at bruge en bremse, så har du direkte gear. Så nu kommer cyklen til at træde dine ben med rundt, lidt ligesom de gør inde på banen, så ved jeg godt, at dine muskler ikke er i stand til at samle den energi op. Nej. Men det skal alle vores nye systemer selvfølgelig være, så vi kan sætte det tilbage på batteriet. Ja, så man har ikke det der friløb på cyklen, man har sådan, det hedder jo fast nav, ikke? Altså hvor at pedalerne, de fortsætter med rundt med hjulet. Ja. Så vi på den måde, når vi bremser en bevægelse, jamen så skal vi gøre det med vores elmotor, sådan at den kommer til at virke som en generator, og kan sende energi tilbage på systemet. Så det er en anden løsning, hvor man kan sige, der bruger vi komponenter, som mere eller mindre alle sammen findes, sætter dem sammen på en ny måde i et nyt arkitektur, og så kan man gøre det. Og man kan sige, at den her transformerløsning, der skal vi bruge et nyt komponent, som vi ikke kan gå ud og pille ned fra hylderne af nu. Så der arbejder vi sådan lidt i to forskellige retninger. Og hvorfor, er der en, der er bedre end den anden, eller afhænger det af konteksten? Ja, hvorfor ikke bare gøre det ene frem for det andet? Man kan sige, det her med at sige, jamen tag dieselmotoren ud og sætte en pumpe ind for hver cylinder, det var sådan rimeligt til at gøre nu her. Der bliver selvfølgelig noget med, hvad koster det rent faktisk? Hvor mange elmotorer skal jeg installere? Og alle sådan nogle ting. Så der er noget i, hvad for nogle løsninger passer til hvad for nogle typer af systemer. Så det er meget... Der er ikke nogen, der sådan ved endnu, hvad er den gode løsning. Mit bedste bud, det er, at vi kommer til at have begge løsninger. Ja. Og måske flere også, men som passer til forskellige ting. Okay. Så vi har til forskellige typer af systemer, har vi forskellige løsninger. Lige nu her, der snakker vi om hydrauliksystemer i entreprenørmaskiner. Det er mobile maskiner, der skal ud og bevæge sig. Vi vil gerne have dem lavet elektriske. Vi vil gerne sætte batteri på. Lige nu der er virkningsgraden på hydrauliksystemet, lad os sige de her 25%. Så det vil sige, at vores batteri skal være kæmpe stort for energi nok med. Øger vi virkningsgraden af hydrauliksystemet, så kan vi sætte et mindre batteri på, eller vi kan gøre det, som de fleste nok gerne vil på byggepladsen. Køre lidt længere for højere produktivitet. Vi skal have mindre strøm ud til byggepladsen, fordi at de kører længere på den strøm, de får. Ja. Så man kan sige, at hele den der ladede infrastruktur, i første omgang at få den ud til en byggeplads, det kan være problematisk nok, men hvis den så kan være halvt så stor, fordi vi laver det effektivt, det giver kæmpe mening. En ting, det er energibesparelsen, CO2-besparelsen,
men også hele infrastruktur og produktionen af strøm bliver en stor besparelse. Jeg sidder og tænker sådan, jamen det giver jo god mening, men hvad skal der til for virkelig sådan at rykke på det her? Har I nogle cases, I kan vise, og så kommer der en masse midler, eller hvad skal der til? Ja, altså, der er sådan flere ting i det. En ting, det er at sende nogle flere penge, så vi kan lave noget mere forskning. Okay. Man kan sige, min sådan start i hydraulikverdenen, det var inden for at hjælpe nogle virksomheder med at lave hydrauliske systemer til bølgeenergi. Og det var også virkningsgraden, jeg arbejdede med. Men det var der var funding på det tidspunkt. Så nogle gange som universitetsforskere og udviklere der vi skal kigge, hvor vi kan finde funding også. Så kunne vi nu få noget mere dedikeret funding til at udvikle den teknologi, i stedet for kun at kigge på applikationen af teknologi. Altså for eksempel lave en effektiv entreprenørmaskine. Jamen, det er transmissionssystemet, vi gerne vil egentlig udvikle og gøre bedre. Og det er jo både i entreprenørmaskiner, det er i vores produktionsmaskiner, der står inde på en masse fabrikker. Så det er overalt, de her hydrauliksystemer. Så det skal egentlig være sådan bredt teknologien, vi skal gøre bedre. Fordi det kan godt være, at vores fabrikker, jamen, de er allerede elektriske, de maskiner, der sidder derinde. Men i dag har vi ikke ren grøn strøm, og selvom vi havde ren grøn strøm, så giver det god mening at spare på mængden, på grund af distribution og lagring og produktion. Altså mængden af vindmølleparker, vi skal have stående rundt omkring. Anders, du nævner pengene, og det, vi kunne alle sammen godt bruge flere penge. Det er til at forstå, men nogle gange er det jo også noget med, har man de rette rammer? Altså, det er jo ikke sikkert, at man kan købe sig til alting. Altså, så har du den sådan politiske opbakning, eller er der den lovgivning på plads, som gør, at det her det virkelig kan blive en ting? Man kan sige, en ting det er jo, hvad vi udvikler på universitetet, men det skal også videre ud, og der skal være nogle virksomheder, der vil ligesom tage det videre ud og producere og få sat det ind i deres maskiner. Og der er også i industrien begynder vi at se mere opmærksomhed på den her energieffektivitet. Men de er jo også meget fokuseret på kosten af det. Så kan det rent faktisk betale sig at putte det ind. Og sådan som det ser ud lige nu, jamen, så vil det nok blive lidt dyrere, medmindre vi får hævet effektiviteten meget. Men altså, en ting, som jeg sådan drømmer lidt om, og efter at have været med på en konference, som Copi de holdt omkring elektrificering af byggepladser, så var det sådan lidt, jamen hvad er det kan vi lave en energimærkning for en entreprenørmaskine? For vores biler, der kan vi se, hvor langt kan den køre på literen. For vores entreprenørmaskiner, så er det sådan lidt mere, jamen, hvor stor er motoren, hvor store kræfter kan den lave. Men kunne vi få noget med ind omkring, hvor langt kan den rent faktisk køre på den her mængde energi? Der er lanceret nogle elektriske maskiner, så skriver man, den kan cirka køre i så længe, men der er ikke nogen sådan standard for, hvad er det for nogle arbejdsforhold under. Så det kunne være rigtig interessant, hvis man kunne sammenligne, når vi begynder at producere maskiner, der rent faktisk er elektriske. Hvis jeg bruger den her maskine, jamen så har jeg den her virkningsgrad og kan lave så meget, en eller anden standardcyklus for, hvad er det, jeg kan forvente med den her maskine og det her størrelse batteri. Fordi jeg kan godt sige, at den her maskine den kan køre i 4 timer, og så kan du komme med en anden maskine og sige, at den kan køre i 8 timer. Jo, men det er fordi, du har sat 3 gange så stor batteri på. Min er faktisk mere effektiv. Så det der energimærke, ligesom vi har på vores køleskaber, vores fjernsyn og vores huse, altså vi er meget opmærksomme på forbruget af energi, mens vi har et hus. Hvad er varmeforbrug og sådan nogle ting, og lave energimærkning på det. Det kunne være spændende, om man kunne lave noget tilsvarende, når nu vi begynder at lave elektriske maskiner. For ikke at falde i fælden med at sige, den er elektrisk, så er den grøn. Jeg kunne godt tænke mig, at man sagde, den er elektrisk og bruger mindst mulig energi. Ja, men det er vel også et sprog, som i hvert fald altså, i det private er man blevet helt vant til. Jeg ved godt, det handler også meget om, hvor stort et batteri er der så i en bil, men når man kigger på, og måske erhverve sig en elbil, ikke, så det første, man ligesom zoomer ned på, det er, hvad er rækkevidden på den her, ikke? Fordi man ved ligesom det, jeg ved ikke, om man ved det, men man frygter ligesom, at det bliver min nye hovedpine, det er den der forbandede rækkevidde. Ja, og det gør jo, at vi er blevet opmærksom på, at en elbil eller en bil skal være effektiv. Den skal være aerodynamisk på en eller anden måde. Det samme er jo egentlig også sket for vores fly. Hvis man går over tilbage, så flyvingerne, de var nærmest bare flade. Men nu ude for enden, der sidder der så nogle tipper, der peger opad. Og en af de helt store grunde til, at de satte det på, det er fordi, det sparer brændstof. Så det gør det mere effektivt at flyve. Så vi skal hele tiden, når vi bruger energi, så skal vi gøre det mest muligt effektivt. Jamen det var et samarbejde med, du siger Copi, altså Center for Offentlig og Privat Innovation. Ja, det var en konference, hvor vi var over til, og ligesom, hvor der var forskellige bygherrer og forskellige maskinebygger og sådan ting, hvor de prøver at sætte fokus på,
Jamen, der skal laves investeringer i elektriske systemer, så når man laver udbud fra bygherres side af, så laver man et udbud, hvor man siger, der skal være så og så meget elektrisk i jeres maskinpark. Og der er der sat nogle mål for det, og det er en rigtig god start, og det er ikke sådan et felt, jeg er helt vildt inde i, men sådan en sjov detalje, det er også, hvornår tæller en maskine som elektrisk? Er det også vores lille boremaskine, eller er det en lille mini-læsser, en lille mini-gummiged på 2,5 ton, eller er det også de store gravemaskiner, som vejer 20 tons? Så det er sådan antallet af maskiner, hvor jo, det flytter noget, og det sætter noget i gang, men vi skal også hen til, at det skal være på større og større maskiner, og det er der, vores udfordringer er lige nu, fordi der er flere, der vil sige, jamen der findes jo allerede elektriske maskiner, og det gør der. For nogle år siden, der købte vi en lille elektrisk mini-læsser, som vi bruger som testplatform, men vi kan ikke købe en stor elektrisk gravemaskine eller gummiged, der kan køre en hel arbejdsdag. Og det er der, vi skal have de her mere effektive teknologier i spil. Ja. Nu har vi jo snakket med Jakob Stoustrup, som leder jeres energimission ude på Aalborg Universitet, hvor han snakkede meget om de her strategiske partnerskaber, som Aalborg Universitet arbejder sammen med. Er der, bare for at blive sådan helt konkret, er der nogle partnerskaber, I har gang i lige nu? Altså man kan sige, for os der er det jo ned på sådan et forskningsprojektniveau. Okay. Og nu har vi været heldige og gode og lige fået et nyt projekt hjem, som er et EUDP-projekt, så det er fra Energistyrelsens udviklings- og demonstrationsprogram, hvor vi skal arbejde videre med den her transformer-teknologi. Og der har vi et samarbejde med Danfoss, som er med inde i det projekt og skal være med til at lave tests på den her nye udviklede transformer. Og en lille spin-out virksomhed, som ligesom er med til at kommercialisere på den her transformer. Og i den anden løsning, der arbejder vi også sammen med andre producenter af hydrauliksystemer i de her forskningsprojekter. Så det er sjældent, vi laver få gange er det sket, vi laver et forskningsprojekt for os selv, men det er næsten altid sammen med en virksomhed, for at vi kan få det bragt videre ud. Fordi som universitet, der kan vi måske skabe noget viden, men vi er ikke dem, der skal producere ting eller bringe det ud i virkeligheden. Så derfor skal vi have nogle industripartnere med, både for at få den viden ind, hvad kræves der fra dem, der skal bygge maskinen i sidste ende, men også for, at det kan blive ført videre ud i livet. Før der nævnte jeg jo det her med, at vi alle sammen er blevet opmærksomme på, hvad rækkevidde er der, hvis man køber en elbil, og du fortalte omkring det her med, at der er brug for nogle initiativer, som skaber lidt mere transparens omkring, hvor effektive er de her maskiner rent faktisk. En anden hovedpine, jeg har hørt om, for dem jeg kender, der har en elbil, det er jo det der med deres batteri. Det er jo ikke, altså når de har haft den der elbil nogle år, så begynder det jo sådan at tage lidt skade, det her batteri. Og der sidder jeg også og tænker på, altså de her entreprenørmaskiner, det er jo ikke sådan billigt isenkram. Altså der må også være en kæmpe hovedpine der, hvis du fortæller, om vi kan ligesom opsamle energien og sende det tilbage i systemet og lære det på det her batteri, men altså kan man bare det? Går det ikke i stykker, det der batteri? Der er vi så ud over noget af det, jeg personligt ikke ved særlig meget om, men hvor det er rigtig lækkert, at man er på et institut for energiteknik, som vi har ude ved os, hvor vi har nogle af de førende forskere inden for batteriteknologi. Sådan et af de fremtidsting, vi rigtig gerne vil sætte i søen, det er at begynde at kigge på, hvordan skal vores hydrauliksystem være designet sammen med det elektriske drivtog og batteriet. For der er noget med, hvor meget strøm trækker vi fra et batteri, og hvor hurtigt sender vi det tilbage igen. Hvor mange af- og opladninger må vi lave og sådan nogle ting. Og der kan vi måske, hvis vi designer vores hydrauliksystem mere eller mindre smart, så kan vi lave sådan, at vi er søde ved vores batteri, og det kan holde længst muligt, eller at vi får det ødelagt, fordi vi sender rigtig meget energi hurtigt frem og tilbage. Så det sammenspil, der er imellem vores hydrauliske system, som et eller andet sted blot omformer en rotationsenergi fra elmotoren ud til de bevægelser, vi får ud på system, men hvordan spiller det sammen med det elektriske system? De er jo ikke uafhængige af hinanden, de påvirker hinanden. Og det bliver vi måske også nødt til at kigge på, sådan så vi ikke får designet et lyksystem, der kan opsamle energi, men ved at gøre det, så får vi et batteri, der holder halvt så lang tid. Ja. Så den der investering, den bliver alt for stor. Så vi skal, en ting det er at lave energieffektivitet, men det skal også spille sammen med alle vores andre systemer. Ja. Det giver rigtig god mening. Okay, så det vil faktisk sige, at lad os nu sige, man jeg godt høre, jeg kan slet ikke forlade den der elbil, men man skal faktisk tænke over, altså de fleste er jo glade for en elbil, ikke? Fordi når man trykker på speederen, så flyver den afsted, og der siger du så, jamen der er jo så et kæmpe power output fra batteriet, og jeg tænker også en relativt hård nedbremsning, hvis man så skal bruge den til at lade batteriet op. Er det sådan noget, der er med til ligesom at degenerere det der batteri stille og roligt? Så vidt jeg har lært,
Ja. Og det igen, jeg er ikke batteriforsker, men for de områder, der betyder det noget. Ja. Jeg gætter på, at man i elbiler har været fornuftig og sat nogle foranstaltninger ind, der gør, at de mængder peak-effekter, man har, dem kan man måske trække fra noget kapacitativ effekt og sådan nogle ting. Ja. Men hvordan skal vi lave det på entreprenørmaskiner, hvor effektmængder måske bliver ret store? Det er sådan en ting, vi forskningsmæssigt gerne vil prøve at lave den der tværfaglige imellem det hydrauliske, mekaniske, elektriske over til batteri, og måske helt ned på batterikemi. Der åbenbart så gror der ting inde i vores batterier. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det må vi have spurgt vores batteriforskere om, og det har de bedre styr på, end vi har. Ja. Men jeg kan godt se, at det er selvfølgelig en problemstilling, ikke? Man kan sige, jeg dør nok ikke af, at min bil ikke kan gå fra 0 til 100 på 2 sekunder, men kun på 5 sekunder. Men man kan sige, står man ude på pladsen og skal have flyttet et eller andet tungt, så er det sådan, jamen enten kan jeg flytte det, eller også så kan jeg ikke flytte det. Altså jeg skal have det her power output. Ja, vi er nødt til at have det power output. Og der skal vi undersøge nogle gange, jamen skal vi kunne gemme den energi, vi regenererer? Skal vi kunne gemme den hydraulisk set? Vi kan have nogle akkumulatorer, det er nogle beholder med olie under højt tryk og noget gas. Eller skal vi sætte det tilbage på batteriet? Det ved vi ikke endnu, hvad der er mest både energieffektivt, og hvad der økonomisk kan betale sig. Og der kommer den her effekt ind på, jamen får vi ødelagt batterier ved at belaste dem på den ene måde eller den anden måde? Kan vi designe vores hydrauliksystem, sådan så vi belaster batterierne mindst muligt, så de holder længst? Og det er i hvert fald en ting, at jamen, vi ved det også bare fra vores telefoner af. Det kan godt være det første år, der holder det længe, eller det første måned har vi meget lang batteritid, og så stille og roligt til degraderer det. Og det gør de jo også for vores elbiler. De lover jo en eller anden rækkevidde, men siger også, at den degraderer over tid på vores batterier. Og det vil vi jo gerne designe et nyt system, som kan være mere effektivt, opsamle energi, så vi bruger mindst mulig energi, men helst også uden at ødelægge de andre systemer, vi skal arbejde sammen med. Det duer ikke, at vi skal skifte batteriet dobbelt så tit, altså med en højere interval, end vi ellers skulle, blot fordi vi gerne kunne samle energi op igen. Anders, vi har jo lige haft besøg af din kollega Jakob Storstrup, og vi fik lov til at quizze om godt og grundigt på det her med at være et missionsdrevet universitet. Og jeg gætter på, at dit felt, det figurerer under den delmission, der handler om energi. Du bryder selvfølgelig bare ind, hvis det er en forkert antagelse. Det andet var noget med, trivsel blandt unge, og så er der sundhed, og det er selvfølgelig også vigtigt, men på baggrund af vores samtale, så tillader jeg mig, og det du ser mig frem til, det er nok der, du figurerer. Det her med at være missionsdrevet, det er jo, og det fortalte Jakob også om, det er jo ligesom, der er jo et mål, ude i fremtiden, et håb, og ikke at du skal quizzes i, om du kan huske, hvad målet er, så der vil vi egentlig hellere spørge dig. Hvis du sådan, sætter tilbage, lukker øjnene og tænker 10, 15, 20 år frem, altså det er jo et universitet, ikke? I skal have de lange briller på. Ja. Hvad er så dit største håb for fremtiden? Jamen, jeg tror, det største håb, jeg har for fremtiden, i den sammenhæng af det, vi har snakket om i dag, det er, at vi bliver gode til at udnytte energi smartere. Vi skal udnytte energi effektivt. Det hjælper ikke noget, at vi bruger energi, men imens vi bruger energi, så smider vi en stor mængde energi væk. Så vi skal bruge energi på det, der er nødvendigt at bruge det på. Det tror jeg, det er sådan den store ting, det er energieffektivisering. Så vi skal gøre det effektivt. Det er sådan mit store håb, det er, at vi kan finde ud af at bruge energi mest muligt effektivt. Og så tænker jeg, når vi er kommet så langt frem, jamen så den energi, vi forbruger, skulle helst også være grøn. Og bare lige for at høre med din egen forskning, har du selv sådan nogle ambitioner eller nogle tanker om, at når 5 år frem, så er vi her, og 10 år frem, så har vi lavet den der prototype, eller... Ja, altså man kan sige helt konkret, det er selvfølgelig altid farligt at sætte sådan forventninger op, men om 3 år skulle vi gerne have en prototype, der kører i en stor maskine på Danfoss' testbane, og forhåbentlig derefter begynder at være klar til at lave noget produktionsmodninger, så måske, hvis vi drømmer 5-7 år ud i fremtiden, så begynder den at sidde inde i maskiner og gøre, at de rent faktisk er meget mere effektive og kan udlede mindre CO2 eller bruge mindre energi og kunne opsamle energi. Jamen, vi håber, at i 2028, der kører der en rundt i Danfoss, som er noget mere energieffektiv end dem, vi har i dag. Anders Hedegaard Hansen, lektor på Aalborg Universitet. Tusind tak, fordi du delte din indsigt med os og kom forbi den grønne sofa. Det har været en fornøjelse. Jamen, tak for at lytte. Det var spændende. Og som altid, tak til Jakob Droppa for god lyd her i den grønne sofa. Og til jer derude, vi lyttes ved.